Det kan jeg ikke finde ud af. Jeg er ikke så god til ord. Men Vil du sige, at du ikke er den store taler? jeg er ikke den store poet. Hvad er det, du gerne vil have lov til at spørge de søde fotografer bede om i dag? Hej, søde fotografer på BM i dag. Jeg kunne godt tænke mig at få nogle smukke billeder. Jeg har det her, man kan arbejde med. Jeg har også noget andet, men tjek mit galleri. Bare gerne have taget nogle billeder for fanden. Buh! Buh. Det kan altså ikke blive mere seriøst end det her. Så, hej, jeg er mig, og du er dig. Og så kunne jeg godt tænke mig at få taget billeder på mandag i København. Og det er bare så unaturligt at snakke sådan. Jeg synes, det er fint. Jeg synes, det virker ret naturligt, når du beder lige læben, så bliver det distraheret. Nej, jeg synes, det virker meget naturligt og sjovt og hyggeligt, og du ryger. Må man ryge på film i dag? Jeg er ikke sikker på. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke, at man må. Vidste Man må du, ikke at, engang ryge i egen lejlighed. vidste du, at de har sådan remasteret en masse gamle tegnefilm, hvor de store røg, og så de givet dem alt muligt lort i hænderne i stedet for? Pølser? Nej, det vidste jeg faktisk. Det er rigtigt, det er rigtigt. Det passer. Jamen, hvad, De er forbudt. men hvad så? Så putter de noget andet i munden, som pikkemænd, eller? En slikkepind for eksempel. Man puster jo ikke ud, når man har haft en slikkepind i munden. Det er true story. Jeg kan godt lige prøve at finde ud af, hvor jeg gør det, kan vi Sidder se på det. den sande sandhed. Sande sandhed. Hvornår var det? 1973. Hvornår var det, du skulle have taget billeder? Mandag. Hvorhen? København. Hvad er det af? Mandag. Hvad er det af? Mandag. Ja. Hvad det er? Hvad da? Mandag. Det er jo Det er håret, tænker jeg. håret. Så kan vi altid skære mig ud af billedet bagefter. Okay. Måske også noget ryg, for den springer sgu ret fedt. Jeg kan godt tage mere makeup på, bare så I ved det. Men ellers er det her læret. Og det... Sådan blev det nu. Men det smager heller ikke af fisk. Nej, smager ikke af fisk. Jeg blinker på Black Market. Hej hej.